Så har jeg siddet og klikket her over 2.000 gange i dag. Man skal klikke 50 gange hver video, sikkert. Så det er Netflix, så uploader den der lige ved den motor. Så lad os lige smide hukommelseskort ind. Så må jeg fortsætte i morgen, og der kan være en lille smule mere video på det her. Hvis den ikke er crashet. Der er den ikke, fordi jeg kan bevæge musen her. Vi kopierer stadigvæk, så det tager så en time eller sådan. Den er 25% nu. Stop. Jeg kan også godt se, at den blinker der, men nu klokken er så 20:09 nu. Så lad os slukke den der varmluftsblæser. Så jeg synes den er meget god, den der. Den der gamle Star Trek Deep Space Nine. Deep Space Nine, det er navnet på sådan en meget øde rumstation ude i en galakse eller et sted. Der er sådan bare en meget sådan en grådig race, der hedder Quark. Racen hedder ikke Quark, men det er sådan en grådig mand der, som bare vil tjene penge der. Der er sådan nogle sjove typer der med. Så vi jo så videre, men de er jo så gået helt amok. De har så lavet 500-600 episoder, de lavede inden på få år. Så og så er der ikke kommet noget 20 år eller sådan. Men nu er jeg gået i gang med at sætte den, og nu vil jeg så hoppe i seng.